Filmer den nu? Hvordan kan jeg se, om den filmer? Det gør den deroppe. Nu filmer den. Okay, Pia, den filmer. Okay, den filmer. Ja, okay, så er den nu, Pia. Kom nu i, Tia. Og jeg skal lige sige til jer, at der kan også være frøer. Jeg ved godt, der er frøer dernede også. Store tusser. Store tusser. Og er der? Ja. Hvad kan I mærke? Sådan noget smat. Hvad laver de, Misa? Hvad laver de? Ja, du! Der kom den! For søren, I slår mig. Må man gerne stå på bunden? Kig herop, kig op, kig op. Hallo, kig herop. Tænk, gør det. Hvad kan I mærke nede på bunden? Jord. Græs-agtigt noget. Ja, en sten. Kan I dykke ned og prøve at se, om I kan mærke en død fisk dernede? Okay, jo. Nej, du skal ikke gøre det. Hvorfor ikke? Nej, det skal du ikke. Hvorfor ikke? Nej, og Bailey, du skal i hvert fald ikke ud til dem. Bailey, nej! Så, nu skal I passe på de der åkander der. Jeg skal sætte have varmt bad bagefter. Jeg skal ikke prøve at finde den døde fisk. Jeg ved gerne, vi skal. Det stinker ud et langt sted herhenne. Det kan I godt gøre nu, fordi nu har det hele det bare blevet op nu. Har I ødelagt søen? Så ja, vi har fundet den, jeg har fundet den. Tag den op. Du skal ikke tage på patterne. Jeg tager den op. Jeg vælter. Skær, seriøst. Du skal. Nej, men hvor har du fundet den? Hvordan har du fundet den med tæerne? Jo, det er den. Det er der. Du skubber. Måske kan jeg få den op med fødderne, hvis det er. Men prøv at mærke. Ligger den der. Pas på blomsterne. Ej, den. Nå, stod den pisse. Kan I finde noget? Ej, jeg kan finde den lige for. Jeg kan godt stå alle fisk lige op i den her ende, det vil jeg sgu også. Man kan ikke finde over. Ja! Jeg kan blomsterne. Vi kan fisk. Det er jo ligesom, jeg også kan finde fisken. Hvis det er pest. Nej. Der skal ikke vivles op i det. Ja, måske der er fuldt om det lot nu jo. Ja, men... Det var med lidt stille og roligt hen. Au! Så var landet hårdt. Nå, I er ved at være... Nej! Vi er færdige. Tag billedet. Det kommer ikke andet. Her har du den. Hold først til mig. Bare smid det op. Det ligner også rigtig en fisk. Jeg vil du tilbage. Nej, I skal ikke gøre ham våd, for så kan jeg ikke trimme ham. Undskyld. Hvor ligger du så cirka henne? Blandt det her omkring. Jeg har kun mærket sted. Det her det er det sjoveste badested, jeg nogensinde har været. Ha ha ha!
til det. Kom over selv. Nej, Misa, du skal ikke gå derud. Ej, godt du nu. Ja. Jeg tror, vi skal lige Prøv lige at tage munden herovre. Den savl herovre. I skal ikke spise vandet. Nej. Det hedder drik. Hvad spiser du? Nej, Misa! Nej! Ned op. Nej. Lisa. Hvorfor kan du ikke se igennem det? Det er ikke fordi, at I har mudret det til. Er jeg sortøjne? Er jeg sortøjne? Ja. Er jeg sortøjne? Skal vi dække? Det gør du bare. Ej, skal vi kun nu? Må vi dække? Ja. Ja. Kan du stille med håret? Kan du huske det der? Hvad med min? Prøv lige at kigge på det meget. Lige kommer mod på nogen af. Ja. Jeg er bare på tag. Hey, pas nu på mobilen! Har jeg tabt min ring? Nej. Er der styr i? Der skal være begrænset. Op på min ring igen. Vil I være, nu skal I til at komme op, fordi ellers så bliver I forkølet. Nej, det var... Jo, for I har snart været der i 10 minutter. Hun fik et eller andet halsen lige derfra. Okay, piger. Det kan komme op nu. Kom op med jer, og så... Jeg vil lige sprøjte den ned. Ja. Ja. Du har brugt sjov på mig. Prøv at sætte dig om på mig. Hvad fanden er det? Hej, Misa. Han sagde Misa, vi der rører mig. Jeg vil bade. Ja, Misa. Kom her. Kom her, Svart. Kom. Ja, oj! Okay, stop. Stop med dig. Kom. Pas på min lår. Hej. Kom. Nej, du får kameraet. Kom. Okay, sæt op nu. Så er jeg altså bare en af i bad nu. Okay. Finder du lige et håndklæde til dem, så de